Er det Edith og oldemor, de plukker agurker Så skal du bare se. i drivhuset? Jo, nej, se her, der sætter også en. Hvor er næsten kaffe hele skål. Jeg tror ikke, der var så mange. Se du her, Anna-Edith. Se, det her. Anna-Edith. Anna-Edith. Kom, se det. Det, jeg sætter en der. Vil du tage det? Ja, her. Sådan. Ja. Sådan. Øj, det var godt, Skrumme. Og der er også en her. Ej, hvor har vi mange. Nøj, kan du også have den? Ej. Sådan. Hvor er de flotte. Hvor er det fint, du. Hvad? Hold da op. Ja, Og det er agurkerne. det var godt. Nu tror jeg ikke, vi har flere. Dejlig høst. Jeg tror, vi har taget dem alle sammen nu. Nu kommer der ikke nogen før en anden dag igen. Nu skal vi lige give dem lidt vand. Nu skal vi se her. Der kommer lidt vand herude i. Kom, Annette. Nu skal vi se her. Nu skal vi lige op over der. Ups. Ja. Ups. Sådan. Så sætter vi den lidt her. Sådan. Og kan du så blive her? Og så kommer vi lige lidt vand i den her. Skal vi se? Vil du hjælpe til med vand? Vil du lige hjælpe med vandet, Så Annette? går vi ind og giver den vand. Se, den store vandkande, den her, vil du være med? Gå lige med. Kom. Nej.